Når man beskæftiger sig med kulturen i Midt- og Vestjylland, så opdager man, hvor utrolig mange talentfulde musikere, der er her i landsdelen. Jeg er glad for at kunne præsentere tre af dem her i studiet i dag. Velkommen til Kulturmagasinet Nærbilleder. Og mine gæster her i dag, det er tre medlemmer af bandet Blå Frost. Velkommen til. Og jeg skal lige høre, det her med at være musiker og stå op på scenen og fyre den af. Lars, hvorfor er det fedt? Jamen, hvorfor er det fedt? Det er jo nok det, der er, hvad skal man sige, der er drivkraften i det hele, tror jeg. Hvis man ikke kunne komme ud, så er det nok en gang, man føler sig lidt ensom og stå i det øvelokale. Ja. Og ikke komme nogen steder med det, tror jeg. Det er godt at få sin ting ud til publikum. Det er det, og kan mærke de ting, at man laver. Der virkelighed er nogen, som gider at rejse op på stolene. Noget, som jeg har taget og skrevet hjemme i mit køkkenbord. Det er det fedt. Ja, det er det. Hvad med dig, Mark? Hvad er det, du synes, der er fedt ved at stå på en scene? Jamen, det er jo at kunne få lov til at trykke den af. Altså, deroppe der kan man være guitarhelten, ikke? Med stor lyd på og blæse på det hele, ikke? Men kan man ikke også godt være lidt nervøs en gang imellem, før man skal på? Jo, helt sikkert. Men altså, det skjuler man så bare, eller et eller andet. Altså, det er ligesom en eksamen, du skal op, altså, uanset hvor nervøs du er eller ej. Ja. Så, ja. Og altså, det her med at komme ud og optræde og spille og alt det her, hvorfor tror du, der er så mange, der drømmer om det? Måske fordi man gerne vil vise, hvad man kan. Man vil gerne vise, man er noget, måske. Eller det ved jeg ikke. Jeg tror, hvis man for eksempel spiller musik, så vil man, som Lars var inde på, ikke bare strande i et øvelokale og stå derinde i flere måneder. Man vil gerne vise folk, gøre nogle mennesker glade med det, man har lavet. Ikke? Og man bliver også selv glad, når det hele spiller, når bandet spiller sammen? Bestemt. For mit vedkommende der er det fedeste i verden at spille live. Nu skal vi lige sige, at I mangler jeres bassist i dag. Det gør vi. Han kunne ikke være her. Men vi skal alligevel høre noget musik. Ja. Hvad for en sang kunne I tænke jer at starte med at spille? Jamen, vi spiller nummer, som faktisk bliver titelnummer på det debutalbum, vi er i gang med at lave lige nu. Og den hedder Vilde Blomster. Værsgo. Thank you.
Ring en aften og sagde til mig. Hun var i Aarhus, mit by hos en ven. Hun slukker lyset, filmen ender her. Se den kom, det er okay, yeah. Hun går gennem vejen i sommersko. Som vilde blomster, linker nu. Hun går gennem vejen i sommersko. Super lækkert. Flot. Vilde blomster. Hvor kommer den fra? Jamen, den kommer faktisk ud af en historie, at jeg havde et kærlighedsforhold til en pige, som ikke helt var det, som jeg drømte om. Ja. Og hun var måske en smule for skør til mig, og hun ville nogle andre veje. Og hun kunne finde på lidt af hvert. Og så derfor blev jeg nødt til at sige nej tak. Og så fandt jeg på den her idé til den her sang. Hvor meget tror du, det betyder, at man skriver om noget, som man måske har nogle følelser med i? Jamen altså, personligt der betyder det rigtig meget for mig, fordi at jeg føler, at jeg kan lægge min sjæl i de sange, frem for at du sidder og spiller, eller hvad skal man sige, skriver om noget, som ikke, hvad skal man som sige? Som berører en så meget. Ja. Hvordan er processen så, når I skal have nogle af de her tekster til at blive til en hel melodi? Mm. Hvad gør I sådan i bandet for at få det til at hænge sammen? Jamen altså, enten om det er mig, eller Lars, eller René, eller Lasse, eller hvem det nu end måtte være, så kommer med en idé. Det kan være et riff, det kan være en melodi, det kan være nogle stumper til en tekst eller noget. Så skal det ligesom fange alle mand, ikke? Mm. Og man skal synes, det er fedt. Og når det så gør det, som det jo så tit gør, så sætter vi os ned, alle mand, i sådan en skriveproces, og med hver vores blok og kuglepind, og sidder og grifler, og sidder og jammer os frem til, hvad der lyder fedt, altså hvad teksten skal være. Ikke? Men lad os, skal det ikke være svært at blive enige? Altså når man har fire forskellige musikere. Jo, det er sådan lidt ligesom et ægteskab nogle gange, men skændes en gang imellem om lidt. Det er fire individuelle holdninger, der skal gå op i en højere enhed lige pludselig. Så er der nogen, der gerne vil have en lang guitar solo eller et andet trommebeat. Nå, det kunne selvfølgelig være. Eller noget mere mundharp og sådan noget, så skal man lige blive enig der. Ja. Når man så skal lave et helt nyt album, som I er i gang med nu her, hvordan finder man så ud af det? Altså, hvordan får man lavet al teksten og selve processen der? Hvordan gør man der? Jamen altså, i første omgang så beslutter man sig for, at man vil lave et helt album. Og der er vi ligesom gået som katten rundt omkring den varme grød og sådan, fordi vi har lavet en EP og en single før og sådan, og det at tage hul på hele den proces og lave en hel plade, det tager lang tid, og det koster mange ressourcer osv. Så man skal først sætte sig selv op til det, at man vil det. Og så, når man så endelig har sagt, jamen så gør vi det, så skal man til at lægge en linje for, hvordan den plade den så skal laves. Ja. Skal det være helt nye numre, skal der være flest nye numre og lidt genganger, eller skal man bare tage 10 af de numre, man har spillet til udløshed de sidste mange år. Ikke? Mm. Og der har vi så valgt at tage det og skrive overvejende nyt materiale, og stadigvæk have nogle af de gode gamle med. Hvorfor har I valgt det? Hvorfor, Lars, hvorfor er det spændende at få noget nyt materiale på? Jamen altså, det er jo, altså, som Mark han også er inde på med, at man kunne have taget mange af de numre, som vi egentlig har i skuffen, men det er ikke så spændende for os. Det er ligesom, når man spiller et nyt nummer, så giver det et nyt energi til orkestret. Man får, man vil have mere, og man selvfølgelig ud af det skal man også vise, at man forbedrer sig. Og nu er det ting, som I kommer med i studiet hver især.
Hvordan finder I inspirationen til det? Altså, hvor kommer de der ting fra, hvor man tænker, hey, det kunne sgu være meget fedt at få med? Altså, meget personligt, så kommer inspiration altid, når man mindst venter det. Altså, det er, når man står i køen i Netto, eller man er andre steder hen, hvor der ikke lige har noget at gøre med, at man skal spille musik. Og så er det om at have enten et lille diktafon, eller et lap papir, eller noget med i lommen, så man lige kan gribe det, fordi man ved, at om 5 minutter, så er det væk. Så står du der og brummer i køen i Netto, eller hvad? Ja, et eller andet. Ja, whatever. Skriv om bag på kassebongen, et eller andet. Altså, ja. Man skal bare kunne huske det. Ja. Lad os lige prøve at spole tiden tilbage til jeres... til sådan begyndelsen på jeres musikalske karriere. Mm. Hvor startede du hen? Hvor var det, du fik interessen for musik? Jamen, først der startede med at spille i et coverband. Men det blev jeg egentlig hurtigt træt af. Og så satte jeg mig ned for snart 10 år siden. Og drømte om det her orkester. Mm. Og fik skrabet nogle folk sammen. Og begyndte lige så stille og lege med nogle tekster og forskellige ting, og så begyndte der at komme job ind, og så kom der nye folk til. Og der var mange udskiftninger undervejs, inden vi havde den rigtige besætning. Men var det også det der med drømmen om at spille sine egne ting, eller? 100%, fordi altså, jeg kunne nemmere have blevet ved med at spille covernummer, men det giver mig ikke nok til, at jeg gad at blive ved. Jeg vil gerne have, hvad skal man sige, et eget ord på det. Mm. Så. Og hvad med dig, Mark? Hvornår startede interessen for at spille? Jamen altså, jeg har spillet på guitar i 15 år nu, og inden da der, man vil bare gå ud og sunge børnesange og høre det, der var i radioen. Men der altså, er også mange, der starter med at spille guitar og tænker, hey, det kunne være fedt, men nu går jeg lige på musikskole et halvt år og sådan noget. Og så finder de ud af, at man skal alligevel bruge meget tid på det og sådan noget, ikke? Hvorfor tror du, du er blevet ved med det? Fordi jeg ikke er gået på musikskole. Nej. Hvad hedder det? Jamen altså, det blev bare på mig, altså... Det at spille rockmusik, hvor alle andre interesser, de ligesom stille og roligt med tiden, er faldet væk. Så det er sådan, det er den eneste ting, der sådan rigtig er blevet hængende for alvor. Og så stod de jo så for, jeg har været med i lidt over 7 år, så stod de og manglede en guitarist på et tidspunkt. Så var jeg så bare heldig, at de kunne bruge mig, og det også var et sted, jeg fandt ud af, at man skrev sin egen ting. Ja. Og det har jeg ikke været vant til at gøre før med et band. Så det er lige pludselig at være en del af, af den her proces og finde ud af, at det er nogle fede fyre og noget fedt musik og sådan, at man kan bidrage til det, det er rigtig fedt. Men er det ikke bare meget nemmere at spille cover i stedet for? Altså det der med at skrive egen ting, det tager jo tid. Jo, men altså det kommer an på, hvordan man ser på det. Altså, jeg har aldrig spillet musik, fordi jeg på den måde skulle blive hverken rig eller berømt af det. Altså det er fordi, man ikke kan lade være, ikke også, mere end alt muligt andet. Præcis. Og jamen altså, så kan man jo lige så godt skrive sit eget. Og Lasse, nu er du jo væsentlig yngre end de her to. Men hvorfor begyndte du at slå på trommer? Det ved jeg ikke. Jeg startede bare med at smadre nogle spande og nogle grydeskærer og sådan noget i min mors køkken, da jeg var lille. Ja. Og så gav de mig et trommesæt i fødselsdagsgave, da jeg fyldte 3. Og så slog jeg lidt på det, og så begyndte jeg at modtage undervisning, da jeg var cirka 6. Min far er guitarist, og min mor er guitarist og pianist. Mm. Og de har levet på landevejen sammen i 30 år og spillet covermusik. Så du har ligesom fået det ind med mod og vælge? Jeg voksede godt op med at få det ind med skeer, kan man sige. Ja. Og du prøver endda på at gøre lidt mere ud af det og gå på konservatoriet? Jeg prøver lykken at søge ind på konservatoriet i Aalborg. Ja. Jeg skal til en optagelsesprøve i januar, men der er ikke noget, der er sikkert. Det afhænger af min præstation til optagelsesprøven. Mm. Men altså, jeg er afklaret med begge udfald. Altså, hvis jeg ikke kommer ind, så kan jeg bare prøve igen senere. Yeah. Når nu man skal lave musik og sådan noget, så har man jo også nogen, som man ser op til, eller nogen, som man synes, det lyder sgu godt. Skal vi se, om vi kan lave noget, der er i den samme stil. Har I nogen idoler eller andet, hvor I synes, at det er ret fedt? Jamen, jeg har mange idoler. Jeg kan næsten høre alt slags musik. Men en af mine store forbilleder, det er Bruce Springsteen. Som jeg synes virkelig kom ud over kanten med hans tekster og den måde, han kan fremvise det på. Jamen, hvordan vil I selv betegne den slags musik, som I spiller? Jamen altså, jeg har altid tænkt sådan om det, at det var sådan på mange måder sådan rimelig traditionelt. Altså, det er ikke for at genopfinde den dybe tallerken, altså, hvis man kan sige det sådan. Det er at sætte 3 eller 4 akkorder sammen og få noget rigtig fedt ud af det. Så altså, jeg ser det ligesom
altså lidt i forlængelse eller samme dur, eller ligesom Johnny Madsen og Poul Krebs og Allan Olsen og Nikolaj Piloterne, som også er nogle af vores store helte i det her band. I hvert fald min. Ja. Ja. Og Bruce Springsteen. Ja. Hvis vi så skal se, det er jo Bruce er en af stjernerne, kan man sige. Jeres karriere som band, har det sådan været en lodrette tur op mod stjernerne indtil nu, eller hvordan er det gået? Jamen altså, man kan jo sige, at 10 år, det er mange år at hænge ud sammen med de samme drenge. Men jeg vil sige det på en måde, at for hver år, der egentlig er gået, er der egentlig sket noget nyt godt til orkestret, som var med til, hvad skal man sige, at hælde vand til blomsterne. Ja. Og det tror jeg også, der var en del af drivkraften. Mm, helt sikkert. Ja. Og så er det nogle fantastiske fyre. Så... Men er det... så bliver det helt kærligt sted. Ja, det er bare rigtig dejligt. Vi er meget kærlige. Men er det svært, det her med at slå igennem? Altså, man kan sige, det er fedt nok, man kommer ud og spiller lidt og får nogle jobs indimellem og sådan noget. Men det her med sådan at blive etableret måske og kunne leve af det fulltime, hvor svært er det? Det er rigtig svært. Jeg tror næsten, det kan tælles på en eller to hænder i Danmark. Alene de musikere, som ikke kun lever af det, men lever rigtig, rigtig fedt af det. Næsten alle andre musikere, de må mere eller mindre hudle sig igennem det, og kan ikke bare nøjes med at spille i et band. De skal spille i 15 forskellige sammenhænge for at få det til at hænge sammen. Ja. Så det er jo noget af en kontrast, ikke? Ja. Ja. Men man kan sige, altså, hvis I sådan skal have lidt selvindsigt, hvad er det så, I mangler som band for at blive rige og berømte? Jamen, mangler vel sangen? Ja. Hittet? Ja. Et eller andet. Ja, hittet. Ja. Ja. Vi ser både godt ud, og vi har et band, jamen, og vi er ude at spille, og... Ja. Alt andet er i orden. Spiller godt. Jamen, fedt band. Gode tekster. Nemlig. Og det skal vi høre noget mere af. Ja. I har en sang mere, som I gerne vil spille. Ja. Hvad hedder den? Den hedder Kom Nu Hjem. Lad os prøve at høre den. Så bliv
vi ved det. Til at se dig, til at se dig igen. Kom nu hjem. Kom nu hjem. Kom nu hjem. Super lækkert. Tak. Og det var en af de sange, hvor guitaristen havde fået lov til at snige en lille solo ind, eller hvad? Ja, det er mig, der arrangerede nummeret, så det er bestemt. Ah, ja, så er det klart. Men hvad handler nummeret om? Den handler egentlig om, at min søster, hun rejste ud i den store hvide verden, som kun 17 år. Ja. Og mig og min søster, vi har et utroligt godt forhold til hinanden. Så da jeg sagde farvel til hende i lufthavnen, så gik jeg ind i min lejlighed, og så skrev jeg den her sang. Så havde du noget at skrive om? Ja. Ja. Hvordan kommer det så frem, altså det her med at få teksten til at flyde og få ordene ned på papiret? Hvor nemt er det? Jamen, det fungerer jo tit sådan, at jeg skriver nogle strofer og forestiller mig et billede af den her sang, og så prøver jeg at fremvise det for de andre gutter, og så kan de egentlig række mig ned, og så kan det være, at de skærer det fuldstændig i stykker, ja. Og det kan være, at de accepterer det. Ja. Så man bliver lidt enig om, hvordan stemningen skal være i sådan en sang, eller hvad? Altså, så sidder vi og pingponger hinanden for tekster, altså, og fede linjer og gode ord og sådan noget, altså, og kommer med idéer. Så, altså, man er ikke i tvivl om, hvornår det er, at man synes, den er der, linjen eller ordet eller musikken. Det kan man bare mærke, ja. Altså, så er man slet ikke i tvivl. Og hvordan går det med indspillingen af jeres nye plade? Det går rigtig godt. I øjeblikket, der har vi 8 numre nede, eller indspillet. Ja. Og så har vi, mangler lige at få skrevet et sidste nummer. Og så er der 3 numre mere, der skal indspilles. Så det går rigtig fint. Og hvornår kan den forventningsfulde befolkning regne med, at den kommer på gaden? Jamen, gerne til foråret næste år. Ja. Ja. Hvorfor bruger man så meget tid og vel også lidt penge på at lave en plade? Det er for at igen det at komme tilbage til det vi snakker om, at det er at hvis vi ikke gør det, jamen så er der jo slet ingen chance for at vi måske opnår det vi skyder pilen lidt efter. Mm. Så det er en nødvendighed også for at have et nyt visitkort til at komme ud og få nogle flere spiljobs. Jamen hvad er det I skyder efter? Hvad er det I gerne vil med sådan en plade? Jamen, vi vil gerne ud og spille mere og selvfølgelig gerne høres mere, ikke? Også, ja. Ikke? Altså få musikken så bredt ud som muligt, kan man sige. Vise folk, hvad der vi laver, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Ja. Jamen, hvordan er mulighederne i Midt- og Vestjylland for at komme ud og fyre den af og vise folk, hvad man kan spille? Ja, nu bliver man jo altid mindet om, at Midt- og Vestjylland det er ingenmandsland i musiksammenhæng, men altså, der er der forholdsvis gode muligheder en gang imellem, så får vi da en rimelig god job ind, vil jeg sige. Men det er ikke noget, man lige bliver rig på, eller? Det er udenbart. Det. Jeg vil sige, drømmen skal være der i maven. Du skal ikke spille. Kun for pengene i hvert fald. Det er det for bøvlet og for meget arbejde til. Men det er det hele værd, når man først er der. Ja. Jamen, hvor mange jobs har I booket nu her i 2012? Kan I afsløre lidt af det? Det er svært at sige, fordi det kan fra år til år, der er der nogle job, der så er der rimelig godt kalender, før vi går i det nye år. Mm. Og andre gange, så kommer de først der i januar og februar, så begynder de at dukke listet op. Ja. Og altså, på års basis, hvis vi kigger 10 år tilbage, så kan det svinge lige fra 8 job til 50 job. Det er svært at svare på. Ja. Hvor er det typisk, man kommer ud og spille? Eller I spiller? Det er jo mest koncerter, som vi inviterer til, og festivaljobs. Mm. Egentlig det, vi... Ja, og han altså, har også været sådan på vej op ad de første år, været værtshusjobs og sådan noget. Ja. Mere skumle steder, men ja. Det er heldigvis...
Det er noget det, man skal igennem for at... Det skal man. Det skal man kunne. Det skal man kunne ud med morerne. Ja. Det er heller ikke, fordi det ikke er fedt. Nej. Men hvad kan man selv gøre for at komme ud på ud til publikum? Altså, der findes jo også de sociale medier og Facebook og alt det her. Hvad gør man i dag som band for at blive set og hørt? Jamen, hvad gør man? Jamen, det er selvfølgelig at spille og at komme ud og snakke med nogle mennesker, som har de rigtige værktøj til måske at kunne lukke en ind. Simpelthen være 100% aktiv, og det bliver du nødt til at være, hvis det er sådan, hvis du skal bare have en lille bitte chance. Men er det ligesom i gamle dage, hvor Beatles slog igennem med at gå ud til nogle store pladeselskaber og banke på døren og sige, hey, prøv lige at høre det her, eller hvad gør man i dag? Jamen altså, i dag, der er man jo nok meget mere sådan bevidst om, at man kan lave mange ting selv, og at man, hvis man vil, kan man også godt betale sig fra det. Så det drejer sig simpelthen om at have noget is i maven, kan man sige, og et fokus, altså at man vil det. Fordi altså med en pladekontrakt vil der jo typisk også følge nogle, kan man kalde det, begrænsninger på ens kreative frihed, ikke? Og det er vi jo ikke begrænset af, fordi vi er jo vores egen her, ikke også, ikke? Så, ja. Hvis jeg lige til sidst skal sige et eller andet godt ønske for 2012, han har sagt, det optimale for næste år her, for jer som musiker, hvad vil det være? Det er selvfølgelig, at den nye plade, den bliver modtaget rigtig godt. Og at den bliver spillet rigtig meget i radioen. Ja. Tror jeg. Kommer ud og får noget luft under vingerne. Ja. Man kan gerne have noget respons. Og... Ja. Det er nemlig. Lidt blod. Det er godt. Held og lykke med det. Tak. Og tak til Blå Frost. Og husk så, at hvis du har eller kender nogen, der har interesse i at optræde for et stort publikum, så holder Til Midtvest åben scene i marts. I kan sende en mail til scene@tilmidtvest.dk med jeres musik på, så kan det være, at vi inviterer indenfor på vores scene. Det var Kulturmagasinet Nærbilleder. Tak for den her gang.